Her er jeg sammen med mine venner. Vi står her på Vilfort Park hver søndag. Du kan ikke se mig lige nu, fordi jeg står iblandt alle mine medfans. Vilfort Park er ikke bare et stadion. Det er mit hjem. Vi er ikke kun 11. Vi er 1000. Det er ikke bare en kamp. Det er vores liv. Det er ikke bare en klub. Det er Brøndby IF. Hej, dreng. Så I kunne I antispørgsmål? Ja, det var sygt. Det var fedt. Hvem er det? Ja, det er egentlig, du hele tiden har nogen, der tekster med. Det er bare en pige. Ej, har du dame på? Ja. Måske, altså. Andre laver damer. Kommer du til næste klubmøde, altså, Andreas? Du har ikke været der et stykke tid. Nej, jeg ved det godt, men jeg ved, det er bare det der med. Det er sådan, mand. Super societat til mig. Ja, det er nok. Det er bare... Det går nok, altså. Du kommer til kampen, ikke? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig gør det. Ej, drenge, jeg tror sgu, jeg bliver nødt til at smutte. Jeg har glemt, jeg havde en aftale. Fuck, det kan du ikke, mand. Ja, men jeg ved det godt, altså. Men, altså, jeg kan jo ikke bare bæle den anden aftale. Det er din bitch igen, mand. Ja, for helvede. Ej, I skal ikke kalde hende en bitch, jeg mener seriøst. Hallo? Seriously, dude. Det er kraftedeme Super societat til meme, altså. Ja, men der er også andet end klubben nu. Fuck Nej. Ej, for de af med jer. Nu med hovedet, hva'? Skal vi ikke bare gå, eller hvad? Ej, det kan ikke fandme ikke være fedt. Narfløder. Fuck, en idiot. Jeg synes, det er pisse irriterende, at han hele tiden skal ud til den der tæve. Intet over klubben. Kæft, hvor er det latterligt, det her. Kommer og tager vores ven væk fra hans elskede klub. Super societat til Nemo, ikke? Ja, intet over klubben. Ja, klart budskab, mand. Fuck den kælling. Nu må han altså snart til at vælge, hvem han vil. Om det er os eller den kæling der. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light. Så jeg sværger, de andre, de var sådan noget. Vi stod derinde til kampen, ikke? Og så var de bare de største svin. Så jeg stod og skrev med dig og sådan noget, og så folk de bare det sygt op og sagde, at jeg ikke skulle være med i klubben mere og sådan noget. Så er det godt, jeg har dig jo. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.